Let's go! They signed my guard chat! They verdammt! They verdammt! They verdammt, gutter! They verdammt! Jeg sværger, det her er så fucking nemt! Det er det nemmeste i verden! Hvad I vil! Fucking gloves, man! Fuck, hvor det nemt! Jeg sværger! Hold nu kæft, altså! Det her, det er det nemmeste i verden! I skulle bare vide! Jeg gør det her ofte i voldskolen, det hele, det er så fucking nemt! Hold nu kæft, altså! Hvad I vil! Og musikken! For det hele!